velkommen til lige en omgang mere. Og se lige, hvem jeg har hentet ind fra gaden i dag. Hej. Du kan faktisk også snakke dansk endnu. Jeg har øvet mig hele morgenen, faktisk. Ja. Nej, spørg til side. Vi bor jo ikke så langt fra hinanden. Ej, heldigvis ikke. Så det er jo rigtig hyggeligt, at du lige kunne kigge ind i dag. Og vi har godt nok haft det her besluttet rigtig længe. Det har vi. Så var jeg syg, så var du syg, så var jeg dårlig og alt muligt. Altså, det var... Så endelig kunne det lade sig gøre, og jeg er simpelthen så glad for, at du lige kunne finde tid. Og jeg er travle kalender. Meget, meget, meget stolt, fordi... Prøv lige at se, hvor jeg sidder henne. Ja, skabet. Jeg er kommet ind i det allerhelligste. Ja, netop. Det er der nemlig en af de heldige haller, som du sagde. Ja. Og det er slet ikke, som du havde forestillet dig. Nej. Rummet er mindre aflangt. Det må man sige. Ja, og meget bredere, end jeg troede også. Okay. Ja. Det er meget sjovt, hvordan man sådan... Ja. Altså, man forestiller sig heller ikke, der er rod omkring folk, der sidder og optager. Nej. Jeg synes nogle gange, at der er fuldstændig fyldt op, når jeg sådan sidder her. Der er kaos rundt om mig. Ja. Altså, når jeg sådan sidder der ved flyet, så lige omkring mig, der ligger tingene, og så når jeg er færdig med dem, så kyler jeg dem sådan hen. Lige så der ligger bare så man tænker, strømper. Nå, kom der gang derovre. Okay, ja, det havde jeg ikke lige set. Ja. Nå, men vi besluttede jo så for, at vi ville mødes i dag. Og så tænkte jeg, hvad kunne vi have som et tema, ud over at snakke om det, vi egentlig har gang i på pindene. Mm. Men... fordi at vi begge to er ret glade for at strikke retstrik. Mm-hmm. Vi gør det jo faktisk mest. Ja, hurra for retriller. Lige præcis. Så blev vi enige om, at vi kunne snakke om det der med adventskalender og retriller, og hvad man kunne lave de der... Så du mener, hvis nu man havde en adventskalender på vej? Ja, det kunne jo godt være, at man havde det. Måske. Eller nogle rester. Ja. Fordi de må jo også gerne blive brugt i sådan noget der. Man kan jo lave sin egen adventskalender. Det kan man. Det koster gratis. Ja. I hvert fald i anden omgang, fordi man har brugt pengene en gang. Lige præcis jo. Ja. Eller bytte med en veninde. Det er så hyggeligt. Det kunne man også gøre. Ja. Altså, der er mange muligheder. Mm-hmm. Altså, ja. Fordi Ellen og Henriette og jeg, vi bytter jo hvert år, eller det har vi sådan gjort til en tradition, at vi laver påske til hinanden, og så skal vi sende de mest skøre æggebakker med enten 10 eller 15 eller alt æg i. Mm. Og jeg vil så sige, at Henriette, hun er rigtig god til at skælde ud, hvis ikke de er æggeformet, og hvis det er en kedelig æggebakke. Og så jeg gjorde helt vildt meget ud af det sidste år, hvor jeg så måtte sige, hvem det var, der var tjusket der. Altså, det... Nå, ej. Altså, jeg var jo faktisk heldig ligesom at komme ind over det der, fordi det var der, hvor vi var på Fiberfolk sammen. Ja. Og så fik jeg jo faktisk en æggebakke af Ellen. Ja, nemlig. Den har jeg nyt godt af. Ja. Der er en del af det, der bliver til sådan små ministrømper. Ja, nemlig. Ja. Det er rigtig hyggeligt. Det er helt vildt hyggeligt. Ja. Ja. Så det kunne man jo også gøre op til jul. Altså, ikke måske ikke bakker, men sådan noget andet julerelateret. Hvad ved jeg? Det ved jeg ikke. Hvad putter man juleting i? Kagedåser? Ja, det kunne man jo godt gøre. Ja. Små muffins. Julemuffins eller sådan et eller andet. Ja. Der er i hvert fald mange muligheder. Ja. Men inden vi ligesom går i gang med det, så tænker vi lidt, at vi vil... fortælle lidt om, hvad vi sådan har på pindene. Ja, måske også, hvad vi har på, så jeg kan få det af igen. Det er det. Du har det lidt varmt, men den er ualmindelig smuk, så ja. Det er fordi, nu er den endelig færdig. Tag den endelig af, og så vis os den. Det er jo den der fantastiske samstrik, som Maja fra Traktor Lady, hun lavede. Ja. Med Big Spite Shawl. Ja. Ja, hvordan siger man det? Vera Velimaki eller Vera Velimaki? Jeg tror, det er Velimaki. Ja, for der er jo omlyd på. Ja. Ja, okay. Det er i hvert fald, ja, pyt. Så det kan ikke, det kan ikke være her. Vi slagter det navn der, men... Hun er finde. Ja, det er hun. Ja. Og laver nogle virkelig, virkelig fine opskrifter. Du har også strikket af hende. Ja. Det har jeg, den der Satima Shawl. Ja. Det er helt vildt langt. Ja, det kan jeg se. Altså virkelig, så jeg øver mig i, hvordan man skal sætte sådan et sjæl her. Holder du der? Ja. Altså... Hold op. Altså... Den er jo faktisk... Virkelig, virkelig. Nej, det må man godt sige. Ja. Og jeg ved ikke, om det er den måde, jeg har blogget det på. Det kan jo godt være. Ja. Fordi dengang jeg bloggede det... Ej, men drama.
Når jeg blokker ting, så skal døren lukkes ind til der, hvor jeg blokker det nede i kælderen, fordi at mine katte, de elsker uld, især våd uld. Ja, det lugter garanteret mega godt. Helt vildt. Ja. Og så var døren blevet åbnet, og det havde jeg ikke lige opdaget. Så kommer jeg ned til et sjæl, der bare ligger sådan her. Og da jeg så folder det ud, så er der hævet tråde ud. Nej. Og lavet store masker og huller og sådan noget. Og det var Boy, der havde gjort det. Ja, så han var næsten til salg for 25 år. Ja, det kan jeg godt forstå. Men jeg har fået ordnet det. Ja. Så nu kan man ikke se det længere. Nej. Så. Og fordi jeg lige satte mit hår ureglementeret op, det var fordi jeg kunne mærke, at jeg sad og fedtet med det, og det er da bare irriterende at se på. Så gør jeg lige det samme, så jeg er knap så trold. Ja, det er det. Jeg har været ude i en børnehave i dag, jeg har hoppet meget. Og når så håret det sådan skal tørre imens, så får man meget trold af hår. Ja, det tror jeg på. Ja. Så, men virkelig, virkelig fed opskrift. Selvom, som vi lige snakkede om, at jeg trængte til at blive færdig til sidst. Ja. Så var det man får i hvert fald patent for alle pengene, og man får virkelig prøvet de der patent. Men synes du ikke, hendes patent måde at forklare det på, altså man forstår, hvad hun man forstår det til? 100%. Ja. Det er så nemt. Nemlig. Ja. Jeg ved ikke, om man skal sige noget om garnet. Jeg har snakket om det før. Ja. Så. Det, hvis man gerne vil vide det, så kan man bare lige skrive en kommentar til Dorte. Ja, så sender hun det videre. Spørg hende. Ja. For pulen. Ja. Så I får en masse kommentarer hernede under, fordi det kan YouTube godt lide, og så får du også en masse seere, og det vil vi gerne have. Det vil vi gerne have. Det vil vi. Det skal vi ikke kæmpe sig af. Ja, jeg har jo også potterwear på, og det var egentlig, fordi jeg tænkte, jamen, jeg skal ikke have noget, der for tykt på, fordi jeg kører sådan på bagsiden af en forkølelse. Så hver formiddag, der har jeg den glædelige et eller andet, og svede som, jeg ved ikke hvad. Og man kunne måske godt forestille sig, det er overgangsalderen, men det her, det er i en time, så går det lige så stille over, og så... Det er overgangsalderen, det går ikke over. Så det her, det er noget virus, halløj. Men derfor er den her Cumulus faktisk ret god, fordi det er sådan en lun en, men ikke så tyk. Det er da så pænt. Ja. Jeg er rigtig glad for den. Jeg har brugt den rigtig, rigtig meget her, også i foråret, fordi... Den har bare en god form, og den har en god farve, og ja. Mm. Så. Den sidder pænt på dig også. Tak. Og den beholder jeg på, fordi jeg har det okay nu. Ja, godt. Ja. Det kunne mig efter lige mig have halsen fri. Ja. Og nu skal jeg da være med at rykke med bordet. Men har du andet færdigt? Ja, det har jeg. Det er sådan noget, jeg aldrig strikker. Ja, det tror jeg ikke på. Det er første gang, vi har set dig strømper hos dig. Ja, aldrig før. Skal jeg gøre sådan her, så kan man ikke se vores hoveder. Ja, okay. Det er novemberstrømperne i Aloni Sock Ladies udfordring 2023. Ja. Kan I høre det? Ja, det var godt nok. Det var godt galt. Den jeg er ellers ikke sulten. Og jeg har været sådan lidt... Den her gang, der trængte jeg bare til at strikke shorties, fordi jeg skulle teste den helt for Karin fra Strik & Romantik. Hun laver jo sådan et strømpenørdekursus over Snit by Heart i den her weekend. Ja, det kan jeg godt. Ja, det har jeg set. Ja. Og jeg vil bare lige sige med det samme, jeg har lavet en fejl. Så, I skal ikke gøre ligesom mig. Men altså, det er den her, det er sådan et vendestrikshæl, hvor det så er retmasker. Og så er det jo meningen, at det her op, det skal også være ret riller. Og det var det også til at starte med, men så fordi, at jeg sad og strikkede om aftenen, det skal man ikke, når man er træt, så skal man ikke gøre sådan noget. Nej, så skal man også strikke den. Så havde jeg strikket den rigtigt, så læste jeg opskriften igen, og så tænkte jeg, nej, det er forkert, så trævlede jeg det hele op og strikkede den forkert. Og da så fandt ud af, at det var forkert, så gad jeg ikke strikke den rigtigt igen. Ja. Så gav jeg bare Karin feedback på, at hendes opskrift var mega god, og at jeg var ikke særlig men at din hjerne, den var lidt krøllet, fordi det var aften. Ja, men det ved hun godt, min hjerne, den er altid krøllet. Og det er det fede ved at arbejde sammen med Karin, når vi sådan laver opskrifter og sådan noget. Fordi vi er krøllet på hver vores måde, fedt. Så det passer helt perfekt. Ja, det må man sige. Så den har jeg lavet, og det er altså virkelig en fed hæl. Fordi den har jo, altså lidt ligesom en shadow wrap, hvor den har vendepinde og sådan noget. Men så har den lige sådan en lille kile heroppe, der giver lige lidt ekstra plads. Ja. Den sidder så godt. Og man skulle tro, at man kunne mærke de der retriller, men det kan man jo ikke. Det kan man ikke. Jeg har faktisk... Altså, er du klar? Ja. Jeg har faktisk retriller på min strømper. Se, lige gør det, altså. Wow. Og ja. Det er min test for, om jeg kunne lide det, og det kan jeg godt. Jeg kan overhovedet ikke mærke det, når jeg har sko på. Nej. Så det skal man ikke være bange for, at have retriller på hælen. Nej. Nej. Okay. Og farven, den hedder Spider's Venom.
og er en del af det her sæt, som jeg har lavet sammen med Lone og Natasja og Trine. Og min maskemarkør, som Trine har lavet, den ligger derhjemme i min maskemarkørstaske. Ja da. Men det var sådan en super sej edderkop. Men altså, det ser sådan her ud på striberne. Der er smæk på farverne. Det er der, men det skulle jo... Det er faktisk, jeg tror, det var Natasja, der foreslog farverne, for hun kan godt lide, når der sådan er sort med. Ja. Og man kan også men se... Men det er da også helt vildt Halloween. Altså, det at, der kommer, at der kommer sådan sort mellem hver af farverne. Det plejer Lone jo ikke at gentage på den måde. Nej, men det er mega, mega pænt. Det synes jeg. Jeg synes også, at det er meget fedt. Ja. Det er virkelig skrigende, men det er meget sjovt. Ja. Og så er der jo hendes græskarhoved herinde. Ja da. Jeg synes bare, det er så sejt. Ja, det er det. Mega fedt. Helt sejt. Fedt nok. Men nu er det jo ikke Halloween længere, så skal vi jo strikke noget andet. Det er rigtigt. Mm. Har du noget færdigt? Jeg har ikke mere færdigt. Ja, det har jeg jo sådan set, men den vil jeg sådan lige vente med at snakke om, for den har jeg faktisk ikke engang fundet frem til jer. Jeg blev færdig med Selina-sweateren, men den kan jeg snakke om en gang, hvor jeg bliver alene. Okay. Fordi den fortjener en lille smule mere fokus, fordi at jeg personligt har lavet nogle bøf. Det har jeg vist også teaset lidt for på Insta. Så var der en, der spurgte, hvad med bøf? Altså, er det fordi, at der er en bøf i opskriften? Og det er der ikke. Mm. Det er mig, der er en bøf inde i mit hoved. Når du er også krøllet? Ja. Ej, mand. Det ved jeg, det hjælper, hvis jeg bruger et strygejern. Jamen, ja, nej. Der findes ikke strygejern til mit hjern. Det gør der ikke. Det vil jeg gerne se, hvis der var. Yeah. så den kommer på skærmen på et andet tidspunkt. Men okay. Så har jeg jo besluttet mig for at lade være med at have fokus på, at nu skal jeg jo også være færdig med noget, jeg har påbegyndt. Mm. Altså, jeg strikker fuldstændig, fordi jeg har lyst. Og jeg har kun lystbetonet i min strik. Så blandt andet Steve West-sjalet, som vi snakkede om, inden vi gik i gang, den ligger lige så stille og roligt og marinerer så fint til efter nytår. Det gør min også. Den, jeg rører den ikke. Jeg har endda puttet den ind i skabet. Ja, så langt men det den er den. Har min også. Den ligger derinde lige så stille og... Den ligger lige stille og... Og jeg blev sådan helt rolig og glad indeni og give mig selv lov til at bare lade være med at strikke. Det er ikke fordi, jeg synes, det bliver grimt eller den er træls eller noget. Jeg skulle bare noget andet. Ja, netop. Jeg trængte til at strikke strømper. Sådan er det. Ja. Jeg bliver helt vildt tit spurgt, bliver du ikke træt af at strikke de strømper? Ja. Det er ikke sket endnu. Nej. Prøver at blive træt af det, og men så det tænker jeg jo lidt, selvfølgelig bliver du ikke træt af at strikke strømper, fordi det er jo sådan set svaret til, at vi andre vi skulle være træt af at strikke en sweater. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Og det bliver jeg heller ikke sådan træt af. Nej. Og det, det kan jeg godt forstå med det, du sidder med der. Jamen, jeg synes, det er virkelig, virkelig, virkelig flot. Fordi jeg havde faktisk haft lyst til at strikke den her Celine sweater. Fordi at jeg så min veninde Hanne Black, hun strikkede den. Og jeg synes, at det var simpelthen så pænt, et pænt mønster. Ja, helt vildt smukt. Og jeg kunne se, at der var ikke sådan de store mellemrum og sådan kæmpe flotteringer, der skulle være. Og det ville jeg godt lige øve lidt. Fordi det er netop der min udfordring er, når jeg skal strikke flere farver. Det er, hvis det er, at jeg skal strikke meget færre, eller hvor jeg skal låse. Ja. Fordi så kommer jeg til at lave det for løst. Og det var egentlig også det, der gjorde sig gældende med min Celina-sweater. Ja. Og der er nogle steder, der er altså for løst. Så der kommer modsatsfarvet. Den kommer sådan op på forsiden. Ja, det kender jeg rigtig godt. Det er ikke, bare ikke særlig charmerende. Så jeg skulle virkelig... Jeg har brugt den her til at lidt at øve mig på, og jeg synes egentlig, at den er blevet ganske udmærket. Ja, super godt. Ja. Så nu er jeg bare... Nu er jeg kommet dertil, hvor jeg skal efterhånden skal dele til ærmer og krop. Mm. Og så er det bare derude. Fedt. Ja. Så det er bare ret og ret ret. Det er dejligt. Ja. Hvad er det for noget gang? Det her, det er kaskade 220. Ja. Og så er det de andre farver her. Det er så lækker. Skal jeg lige se, om jeg kan holde dem. Det kan jeg nok godt. Ellers så. Jeg har en hånd, hvis det er. De der. Du er så tjekket. Det er det her Messina fra Lanigato.
Og jeg greb fire farver, jeg synes, det var mega pæne, som lige er mig. Det ser man tit hos mig, de farver her. Ja. Det må jeg jo nok sige, det er sådan, det er. Men det var, fordi jeg var på arbejde sidste torsdag. Og jeg tænkte, hvad kunne gå sammen med en mørkeblå? Det kunne de fire der, fint. Fordi jeg har læst i opskriften, der skulle man kun bruge ca. 50 gram ja. Til at være af de fire farver. Så det er fint. Så havde jeg egentlig ikke behov for mere, hvad hedder det, kaskade. Ja. Fordi så ville jeg jo have 50 gram i overskud. Det gad jeg jo ikke lige. Nej. Så. Og det her, det ligger prismæssigt meget omkring de der 50 gram. De koster 31 kroner hos Garnudsalg. Så. Det er jo også meget det økonomisk. Det må man sige. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Ja. Så jeg er lidt med i den der samstrik, Henriette og Ellen har ja. Med kaskade. Fordi jeg har lidt kaskade på pindene. Ja. Ja. Ja, jeg burde jo slå op. Jeg har faktisk en, der ligger derhjemme. Min The Reluctant Homeschooler. Men den er jo så i bulky. Der har jeg jo købt bulky kaskade. Ja. Strømperne. Jamen, det er det. Ja. Og man skal kun strikke det, man vil, og det, man har lyst til. Men jeg vil bare helt vildt gerne have den cardigan. Ja. Altså, virkelig. Så skal du finde en anden, der vil strikke den for dig. Nej, jeg vil også gerne selv strikke den. Nå, okay. Ja. Altså, så må du have to arme mere. Ja, det kunne jeg få. Eller noget mere tid. Ja, det kunne også være. For eksempel nu her til juleferien. Så kunne det være, at du havde... Ja, det havde jeg faktisk tænkt lidt. Nu må vi ligesom se, hvordan det går der i december, fordi jeg har jo gået og fundet lidt på et projekt, jeg skal strikke i min vlogmation. Ja. Ja. Men det fortæller vi om senere. Ja. Fordi det er jo det der med de der retriller. Ja, netop. Ja. Det er fedt. Ja, det er fedt. Det kan vi godt lide. Har du andet på pinde? Har du andre strømper på pinde, må jeg hellere spørge? Ja, det har jeg. Altså, jeg har også noget andet end strømper. Skal vi tage strømperne først? Ja, det synes jeg. Så har vi ligesom... Altså, jeg er jo ved at gøre ting færdige, fordi at jeg gerne vil være klar til at bare strikke juleting. Fordi jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har været så meget julestemning. Altså, jeg har været julestemning de sidste 14 dage. Og bare har haft lyst til at pynte op og sætte en Rudolf ud i min have og få en kane på taget og sådan noget. Og min familie, og jeg sidder her med store øjne og tænker, kan du ikke smitte mig lidt? Og min familie, de bare sådan, vi skal ikke have kane på taget. Må du simpelthen stjort. Okay, må jeg så få sådan nogle slikstokke ud i haven? Nej, siger de bare alle sammen. Nå? De vil slet ikke være med på mit juleshow. Nej, det synes jeg, det er sådan lidt... Det er for dårligt. Det er sådan lidt grinch, er det ikke det? Jo. Sådan en... Jo, de er lidt grinch. Ja. Måske skulle jeg hænge grinch op derhjemme. Altså, jeg har bestilt noget grinch garn. Ja, okay. Men spørgsmålet er, om det er nok at komme ind i jul, for det kommer fra USA. Det gør det nok ikke, så. Jeg ved det ikke. Så strikker jeg bare næste uge. Det var de der 3x-the-sea designs. Ja. Som jo, og de lavede sådan en mystery grinch juleting. Ej, hvor hyggeligt. Og så kom jeg til det. Nå. Ja, men sådan kan det jo gå. Jeg taler udenom. Sådan kan det jo gå. Ja. Ja. Så pointen er, at jeg vil gerne være færdig med de her, så jeg kommer til at strikke julestrømmer. Ej, hvor de fine. Ja. De bor i den der. Hvad hedder sådan en? Græskartaske. Ja. Og det er en opskrift af Dana Ray Makes. De hedder Donut Delight Socks. Måske skulle jeg lige være sådan en dygtig podcaster og gribe en sokkeblokker. Ja, ved du hvad. Så vil der være stil over det. Og jeg har nemlig strikket den ene, og nu er den anden. Den er kommet dertil, hvor jeg også bare skal strikke fod, så det kan aldrig vare. Nej. De ser sådan her ud i min version. Fordi i hendes version, så de her donuts, de kommer flere gange, og også for oven hernede på foden. Jeg havde bare lyst til at se, hvad jeg kunne få ud af et sokkesæt, som jeg havde købt hos Homespun House. Ja. Og jeg skal lige se, hvad var det nu, det hed? Det hed Pumpkin Spice. Ja. Der købte jeg et sokkesæt, og jeg synes, den her orange. Jeg synes, det er den smukkeste orange, jeg nærmest nogensinde har set i hele mit liv, fordi der er det der spil der. Ja, den er virkelig mættet i farven. Ja. Og flot. Helt vildt. Op. Og meget er... ensartet, vil jeg egentlig sige. Ja, ikke også? Jo. Og så er der jo, altså der er de her 100 gram. Og så er der 20 gram i kontrast. Og så tænkte jeg, hvad kan man få ud af det? Og der kan man sagtens få, som man har til ribben og hælen, og så sådan en enkelt donut. Ja. Og måske kunne jeg godt have fået en donut mere, eller lidt af tåen, måske kunne jeg godt. Men altså, det er lige meget. Nu bliver det sådan. Ja. Og nummer to, den er så lige her. Der sidder en af Trines markører på.
at jeg, og når den markør den er på, så betyder det, at jeg er færdig med mine indtagninger. Så nu skal jeg bare strikke rundt, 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 indtil der er en tog. Yes. Og jeg skal strikke 55 omgange. 1, 2, 3, 4, 5. Og så den, der sidder lidt skævt, det er fordi, så er det kun halv. Så kan jeg huske, at det er 55, så det er sejt. Og så 5. Så ved jeg, at jeg skal strikke 55 sejt. Omgange. Og så er den færdig. Ja. Så det skal jeg nok nå. Hvad er det for en ting, du har derude i spidsen? Den er fra Sandy. Bare det ikke sejt. Ja. Og det er bare sådan et saksekopper. Jeg vil ønske opfordring til alle dygtige ledertaskemagere af jer, der sidder derude, fordi der er jo en del. Ja. Når nu I har de der rester, kan I så ikke lave sådan nogle der til os, til at sætte på vores pindespidser? Det er altså virkelig fedt. Jeg har nemlig set dem hos Sandy. Ja. Og de er mega de er helt vildt smart. Ja. Jeg forkælede mig selv i starten af året med en af hendes små projekttasker. Ja. Og så tænkte jeg, når jeg alligevel skal bestille og betale 1 milliard million, ja. Så købte jeg 2. Ja. Så jeg har en rød og en orange. Og de koster ikke ret meget derovre, gør de det? Nej, de er ikke særlig dyre, men det koster jo en bundegård at få dem hjem, lige præcis. Hvis man ikke skal købe noget andet, ja. Så det kan svare sig. Ja. Jeg synes, det her det må være så nemt at lave, hvis nu man har sådan en lædersymaskine og sådan noget. Ja, hvis man har det, ja. Og man har læder og alt muligt. Ja. Så tag lige og tag den idé. Ja, gør det. Nogen. Fordi vi vil gerne købe dem. Vi vil gerne købe dem, og vi vil også gerne tage mål og gøre alt muligt. Ja. Måle dem og prøve dem på en pind, hvis det er. Ja. Prototypen vil vi gerne teste. Vi gerne være tester. Vi er med os her med, som frivillige tester. Lige præcis. Ja. Du skriver den der med. Ja, den må jeg ikke glemme. Nej. Min sædel. Vil du vise noget, du har på pinden, inden jeg viser mere? Ja. Det vil jeg gerne. Og jeg har faktisk også en anden ting på pinden, men den står derovre, og jeg vil ikke rykke med bordet. Det er en... hvad hedder den? Den hedder Vegan Slipover. No, og den er ikke kommet særlig langt, så der er faktisk ikke det helt... Og det er gråt garn, så det er bare kedeligt. Okay. Så lige nu ligger den lige så stille og får et par omgange... Et par pinde nærmere lige nu. Fordi lige nu skal jeg strikke frem og tilbage. Okay. Og det er nok det, der gør, at den skrider lige så stille og roligt fremad. Men så når den begynder at køre rundt, så kan vi lide det. Så bum, så er den færdig. Så lige pludselig, så er den færdig i en weekend. Så det vil sige, at du skal strikke frem? Ja. Men altså, det er jo okay, når det ikke er så lange nogle distancer. Men altså, vi må jo have en ting med rang, fordi vi har opdaget noget i dag, ikke også? Jo. At når vi sidder med vores strikketøj, og vi falder i søvn, så strikker vi frem. Ja. Og vi bare gerne lige, vi bare gerne lige høre, om der er andre, der har det sådan. Strikker I frem, når I sover? Jeg har virkelig pillet meget op, efter jeg er stået op sådan en lørdag morgen, sådan en fredag aften, hvor jeg sidder og John, han er siddet der. Dorte, du sover. Og så sidder jeg der og sover. Og så dagen efter. Jamen, hvorfor er det vrang? Det skal det da ikke være. Kig i opskriften. Nå, op igen. Yeah. Det er jo så, fordi jeg har sovet. Det er så mærkeligt. Jeg er virkelig ikke vild med at strikke vrang. Det er jeg jo ikke. Og så strækker det, når jeg sover. Hvor svært er det lige. Det vil faktisk sige, at du skal bare sove hver anden pind. Ja, det skal man sådan. Ja, det er jo, ja. Det er jo løsningen. Det er jo måske løsningen. Ja. Ja. Nå, undskyld. Ja. Nu snakker vi i stedet for at vise. Hvad hedder det? Jeg har jo gået i gang med den her Goose Egg Throw, tror jeg faktisk, hun kalder den. Skal jeg lige se, om jeg kan finde en forside? Det kan jeg nok. Ja. Fordi den er jo simpelthen så nydelig. Helt vildt. Og jeg tænkte, jeg har aldrig strikket et tæppe. Altså, jeg er i hvert fald aldrig kommet helt i mål med et tæppe. Jeg ville så gerne have et tæppe. Men så har jeg altid synes, de var lidt kedelige. Ja. Sådan nogle lange nogen. Og så har jeg været det der, du også har strikket. Habitation? Ja. Throw. Og så har jeg også lavet den der, prøvet at gå i gang med den der retrillede, de små baner. Jelly roll. Ja. Så var jeg også lige begyndt at strikke rang. Fordi jeg falder i søvn hver gang. Så tænkte jeg, nej, den her, den må jeg kunne et eller andet, fordi det er jo store felter, og dem kan man hurtigt blive færdig med. Ja. Og det fandt jeg lynhurtigt ud af, det kunne jeg faktisk. Jeg kunne godt strikke. Sådan et par felter her i løbet af en
aftens tid. Og der er også en pind, der vil noget, ikke? Jo, jo. Det er en pind 5. Ja. Så, nice. Så det kører. Og den ligner ingen verdens ting nu, fordi... Og jeg var faktisk ved at kigge i opskriften, fordi jeg synes, den ligner jo absolut ikke det, den skal. Men hun skriver jo så, bare rolig. Den skal nok komme til at ligne et tæppe, når først... du får, fordi der skal jo sådan en iCord-kant på. Ja. Så det gør, at så kommer den til at komme i façon. Ah, okay. Ja. Det er smart. Så jeg er godt på vej med den. Ja. Ellers gør det heller ikke så meget, hvis et tæppe er sådan lidt. Nej, den må godt være lidt deform. Ja. Så længe man kan putte sig under, det skal bare være stort nok, jo. Og jeg har jo fundet meget af de der, den hedegangende Birk og Berg. Julekalender fra, er det den med Matador? Det tror jeg, det var. Ja, ja det, nå, dem, var, dem har jeg i mit jellybog. Det Birk, der, ja. Ja. Og der er rigtig mange af de farver. Så ej, jeg har alle de gode. Ja. Så dem har jeg sådan prøvet, fordi jeg kunne se, at de små felter, der skal bruges cirka 10 gram, lidt under 10 gram faktisk. Mm. Hun skriver også i, og jeg kan ikke lige helt huske, hvad det var, men, og så de her, det er lidt under 20 gram. Så de passer jo så fint til sådan et kalender der. Ja. Det så, er da match med den hjemme. Ja, det må man sige. Og så holder jeg den jo sammen med sådan en meget, meget tynd lace fluff ting, som jeg har købt ved Garnudsalg. Den hed Bliss. Noget med 1800 meter på 100 gram, så den er meget, meget tynd ind. Men den giver lige lidt det der helt fluff. Fluff noget der, ja. Uden at blive for meget. Fordi det, jeg bryder mig heller ikke om, at mit håndfarvede garn det forsvinder helt væk i fluff. Nej, præcis. Så det, og så de der retriller, det giver jo også bare sådan virkelig, det er så squishy. Ja, det er det nemlig. Virkelig lækkert. Lækkert. Ja. Ja. Og den her, altså, det er jo den vildeste garnkage. Det er, altså, man kan... Den kan ikke trykke sammen. Nej, det kan den ikke. Den er fantastisk. Og det er kun halvdelen af det fede der. Ja. Så der er virkelig... Der er virkelig mange meter der i. Jeg tror faktisk, der er til 3 trøjer i sådan en... Ja. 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 Det er fedt. Så den skal nok få nogle firkanter, og det kan være, den er færdig næste gang, fordi den er virkelig sjov at lave. Ja. Det må jeg sige. Hvem har designet? Det har Daniel Hosch. Daniel George? Ja, hvad ved jeg. Er hun ikke amerikaner? Nej, det er hun er fra England. Ja, så ved jeg ikke, hvordan man siger det. Little Bobbin. Nå, er det hende? Ja. Ja, havde hun ikke Daniel George? Det gør jeg. Det tror jeg. Men i hvert fald, så er det... Hun laver nogle fede ting. Og de er, altså jeg vil sige, hendes opskrifter, de er simpelthen så, de er flotte udført. Men der er også, altså der er bare det, du skal bruge. Altså hvis, fordi jeg tænkte, jamen det bliver da ikke et tæppe, den bliver da helt deform. Nå, men bare rolig, står der så. Du skal bare... Jamen fedt nok, så er jeg rolig. Så går jeg bare videre. Nice. Ja, netop. No. Så ja, den hylder jeg også med. Flere af den slags. Ja, lige præcis. Og jeg mener også, at hendes strømper, der er også flere, der har strikket dem, og de siger, at de er mega gode. Ja. Så ja. Jeg mener også, at jeg har strikket nogle af dem. Jeg kan ikke huske, hvad de hed. Rita Socks. Nej, det var ikke dem. Nej. Det er også lige meget. De er i hvert fald meget populære, kunne jeg se, da jeg var inde og kigge på... På hendes Ravelry. Nå, ja, det kan man jo se. Fordi så kan man jo se, hvor mange der sådan har... Hvor rangerende den er, og hvor meget den er strikket og sådan noget. Ja, hvor mange projekter og sådan noget. Fedt. Rock and roll knitter. Jo. Kom så. Rock and roll. Det er totalt rock and roll. Det er back to the 80s. Ja. Yeah. Som jeg er ved at prøve at strikke op i... To tråd fingering, altså to tråd strømpegarn, i stedet for de der DK, som de er strikket i og designet i. Ja. Så der er nummer 1. Dem skal jeg have strikket. For jeg synes simpelthen, de er så hyggelige. Altså, de er virkelig hyggelige. Og jeg må bare sige, altså, jeg får samme strikkefasthed, som når jeg strikker i DK-vægt. Ja. Altså i det tykke. Men det giver en lidt anden tyngde, når du har de to tråd strømpegarn sammen. Ja, det må det gøre. Der var den, så langt jeg var kommet med nummer 2. Det, jeg ved ikke lige, hvad det er, der sker der, men det giver bare et virkelig, virkelig flot fald, når man så tager dem på, at det har den der tyngde. Ja, og det er jo meningen, at de skal... Ja, skal jeg lige... Ja, det synes jeg, du skal. Du skal lige lave en kiste. Det skal jeg både skifte og lave en kiste. Ej, se, og nu gjorde jeg også det der. Ja, rolig nu. Man kan ikke... Vi er ikke proffe her. Man kan ikke have besøg af mig.
Det er hyggeligt. Så. Ja, ja, det er vi. Jeg ved, du er. Se der, så får den jo sådan noget. Ja, men det er simpelthen... Det henfører mig lige nøjagtigt til dengang, jeg gik i aerobic-strømper. Ja, det var lige præcis dem. Mm. Det gik vi jo i. Det gjorde vi. Og altså, i 80'erne gik jeg med aerobic-strømper, og i 90'erne, der gik jeg med også sådan nogle aerobic-strømper, men så skulle man have sådan en sådan nogle Birkenstock-sandaler på dertil. Ja. Sådan var det i hvert fald. Eller Kawasaki... Ja. Man kunne lige klemme dem ned. Det kunne man lige præcis. Og jeg har så efterfølgende hørt, og det ved jeg ikke, om vi gjorde så meget herhjemme, men at i USA, så for at de kunne få så meget fald som muligt, så havde de flere strømper uden på hinanden. Ja, ja. Det slipper man for her. Man får stadigvæk den lidt tykkere strømpe, men man får så også faldet kun i én strømpe. Ja, fedt. Så det er faktisk også økonomisk godt. Er det, hvad hedder det, er det bedst at strikke dem i sådan ensfarvet semi-solid? Eller er det også, det kan, du gøre kan man også bruge spekkels? Fordi det må jeg jo sige, det har jeg jo rigtig meget. Altså det, jeg strikker dem her i, det er jo garn fra Marlene i Tjern. Mm. Og den her, den ene, hedder Pastel Pink, og den her, det er dronningens buket. Ja. Så det er jo både med spekkels og med. Det må man sige. Og man kan strikke dem i håndfarvet, man kan strikke dem i kommerciel garn. Det er fuldstændig op til, altså, undskyld, at jeg ikke er så god til at huske navn, men der er en, der er ved at strikke en juleversion lige nu. De er så fine. Fedt. Det gad jeg virkelig godt. Ja. Det er sådan, hvor det sådan er rødt. Det er rødt som... ja. Det her er rødt, og så har hun sådan noget andet inde i. Ja. Altså, jeg kunne godt tænke mig, det var sådan en rød og grøn version. Ja, det kunne jeg også. Og det er sådan virkelig juletræsagtigt. Ja. Så. Hvad pin er du på? 3,25. Ja. Men altså, man kan jo godt strikke det på 3,5. Hvis man synes, det er træls, at man ikke har den kvarte der. Det er bare fordi, der rammer jeg bedst strikkefasttiden. Ja. Yeah. Og jeg synes, jeg får den lidt tættere stof af det. Det er jo en my. Altså, det er jo virkelig... Det er det nemlig. Altså, det er ikke ret meget. Det er... Ja. Så. Det er jo ikke den ene farverne. Ja. Yeah. Og der er jo også der er jo power på også. Ja, det må man sige. Og man kunne jo også strikke dem i et selvstribende, som den her farve B, den der derinde. No, det kunne, så fik ja, man jo striber ja, ja, derinde, og så have en ens farve udenpå. Det kunne også se virkelig fedt ud. Så. Det kunne man. Man kan mange ting. Ja. Så. Jeg ved ikke, om det er reklame, når jeg selv har været med til at designe den, men det er jo Sockknitters Club, som jeg har sammen med Karin. Mm-hmm. Men det må man gerne have. Man må gerne reklamere for egen virksomhed. Ja. Så det er hermed gjort, og staffen kan købes på Ravelry. Godt. Ja. Under, hvad får der? Sockknitters Club. Ja. Ja. Super. Og så hedder de bare Back to the 80s Socks. Og den er både på dansk og på engelsk. Så kan man ikke få bedre. Ja. Og den er faktisk også ved at blive oversat til svensk. Sejt! Ja! Så kan de også være med i Sverige. Mm. For der var en sød svensk strikker, som også har en podcast, som skrev, om hun måtte oversætte den. Ja tak. Det måtte hun gerne. Jeg tror lige, jeg vender kameraet sådan lige en my, sådan at vi også lige ser lidt mere af Malene. Men hvad så med skabet? Jamen det kan man stadig godt. Jamen det er godt. Nu har jeg ikke flere strømper på pindene, som jeg har med. Nej. Har du andet som med? Jamen, vil du ikke vise noget først? Nå, men jeg synes egentlig ikke, men det kan jeg også godt. Men det var egentlig ikke meningen, jeg ville vise den her nu, fordi... Bare som flot farve. Det er det. Ja. Jeg fik den her fine taske af min veninde, Hanne Black, og den er jeg simpelthen så glad for. Og jeg synes bare, at det passede simpelthen så godt. Altså, jeg tror, at Henriette, hun var meget, meget stolt, da hun så, at jeg var meget farvekundig. Ja. Men jeg fordi det er jo egentlig ikke det, jeg sådan er mest. Farvekoordinering er en god ting. Ja. Jeg er meget enig. Og hvad jeg har pillet op, fordi det her, det her kit, det må jeg sige, det får jeg god udnyttelse af. Ja. Altså, det er pengene værd. Ja. Jeg har pillet op 3 gange. Okay. Fordi jeg forstod simpelthen ikke, hvad Vildspire hun ville have mig til. Fordi det var den her, nu skal jeg vise, jeg kan jo ikke huske, hvad den hedder. Avonlea Scarf. Okay. Det er vel hende fra Anne fra Grønnebakken. Nå ja! Ja. Jamen, alt giver pludselig mening. Og jeg synes jo, at det er et mega, mega fint lille tørklæde. Og den
hun havde den på, da jeg var da vi var til fiberfolk. Ja. Der havde hun den på, og den sad simpelthen så pæn omkring halsen. Og det, jeg faldt bare for den med det samme. De farver, jeg egentlig allerhelst ville have haft, de var væk. Ja. Så jeg gik med noget, som ikke helt var min comfort, men jeg må så sige, at jeg er blevet rigtig glad for farverne. De er så smukke. Jeg vil bare gerne kunne forstå, hvad det var, hun gerne ville have mig til. Så jeg har skrevet lidt frem og tilbage med Vildspire. Så har man købt det her kit, så tror jeg, man skal kontakte Vildspire, fordi så får man en opdateret opskrift, okay. Hvis ikke man helt forstår, hvad det er, hun vil have en til. Ja. Men det er jo super fedt, at I har kunnet snakke om det på den måde. Lige præcis. Mm. Altså, og hun har lært af det, og jeg har lært af det. Så det er jo fint. Win-win. Så nu skal jeg bare til at begynde at strikke derud af igen, og lave nogle striber. Og så den grønne her, den skal jo så være de der blade, som kommer hernede til sidst. Ej, det bliver så godt. Ja, det gør det. Så den hygger jeg mig også lidt med. Men den har lige fået lov at marinere lidt, fordi jeg var lidt sur på den dengang, jeg ikke sådan lige helt kunne finde ud af den. Og jeg vil ikke til at strikke brange på den. Nej. Så jeg tænkte, den kan bare få lov at ligge her, katten. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Og der lå den jo godt i den her fine taske. Meget. Ja. Den er så flot. Ja. Jamen, jeg synes, at, altså, jeg blev helt glad, dengang du viste det der sjæl sidste gang, fordi hver gang jeg er et eller andet sted hen, hvor jeg ser noget garn fra Vildspire, så tænker jeg bare, jamen, det er bare så pænt, det skal jeg bare strikke i. Men så var det med de der strømper. Ja. Det duer jo ikke. Nej. Men så kunne man jo strikke sådan en flot sjæl. Ja. Det skal jeg helt klart. Og det, jeg synes, der er med det, det er, at det er plantefarvet garn. Det forstår jeg ikke. Man kan have sådan nogle smukke farver i naturens farver. Det er helt vanvittigt. Altså, det er så fedt. Af græs og hvad vi ellers kan samle ude i naturen. Ja, ja, det er fedt. Det er det nemlig. Hvad har du ellers gang i? Jamen, rap her. Ja, der kommer jo måske en adventskalender eller to hjem til mig. Nå, det gør der. Ja. Bare et par stykker. Jo. Skal vi tale om det nu? Nå, det er ikke. lad os sige det på den her måde. Når jeg kører fra her, så skal jeg lige forbi nede i Pakke-shoppen. Ja. Det så kan kommer, jeg godt. Så kommer der en. Ej, hvor hyggeligt. Ja. Nå, men så var jeg også lidt, jeg skal have strikket af den fra sidste år. Det ved jeg godt, det behøves man ikke, men jeg havde bare sådan lidt, det havde jeg lyst til. Hmm. Også fordi jeg havde gået virkelig længe og prøvet på at finde en opskrift til det her garn. Ja. Og jeg har også faktisk startet noget i det. Ja. Det er min adventskalender fra Ladybug-garn fra sidste år. Ja. Den der med Outlander-tema. Det er rigtigt, ja. Og jeg er helt vild med de farver. Ja. Og så havde jeg startet sådan et, det ved jeg ikke, nærmest sådan tørklæde, hvor man bare sådan strikker rundt og rundt og rundt, apropos de der retmasker, som jeg bare elsker. Og jeg synes bare slet ikke, at garnet kom til sin ret. Nej. Fordi det blev forløst og for nej, jeg var ikke tilfreds. Så skete der det, at Helen Stewart, hun udgav sin netvent. Mm. Og det er sådan en samling af, jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange, men jeg tror, der er seks. Kommer der seks? Ja. Okay, vi har fået tre indtil videre, tror jeg. Ja. Ja. Og den allerførste, det var den her. Den er det her, som hedder Trifle Wrap. Mm-hmm. Og det er jo meget bredt. Det havde jeg ikke lyst til. Ja. Så jeg har taget sådan kortet det et par paneler af, men det smadrer nemt, fordi hun forklarer det hele i opskriften. Ja. Og så har jeg ellers bare gået i gang. Og det, der er med Helen Stewart's opskrifter, det er jo, at de simpelthen er gennemarbejdet. Ja. De er ende til ende. Så gennemarbejdet, at nu skal jeg lige bukke her. Så selv at man kan se, så er man nået til 75% færdig. Ja, jeg vil så sige med den her, fordi det er gentag. Ja. Altså, no offense, men jeg synes måske, det er bare sådan en lille bitte smule meget papir. Ja, det er det. Ikke? Altså, det er det fordi, jo ofte. Ja, fordi i virkeligheden, så kunne hun jo bare have sagt, gentag det der 24 gange. Ja, det er det. Men hvis du er nybegynder ud i at skal strikke efter engelske opskrifter, vil jeg helt klart anbefale Helen Stewart, fordi hun er bare mega omhyggelig til at forklare, hvad du skal. Vil du hjælpe du med at være holder? Du kan absolut ikke. Nu siger du, at man kan ikke lave fejl. Nej. Jo, det kan man godt, fordi det her har været mit, jeg falder i søvn. Så, så du har strikket vej? Der er en fejl der, og der er en fejl. Ja, der er rigtig mange fejl. Der er næsten ingen steder, hvor man skal strikke vang. Nej, men det har du gjort. Og det har jeg så formået stadigvæk alligevel at gøre. Og opdage det så sent, at de ikke kunne laves om. Så sådan var det. Mm. Så det er simpelthen bare, så nu bliver det så mere halsterklæde-agtigt. Ja.
Men det er simpelthen så smukt. Og man kan sagtens, det er jo de der 20 gram, jeg holder dem så dobbelt, fordi ja. I selve opskriften, der skal man tage sin adventskalender, og så holde det dobbelt med et eller andet sådan læseagtigt. Det havde jeg ikke lyst til, fordi jeg vil gerne bare, at de her farver, de bare skal shine i sig selv. Så jeg har simpelthen bare holdt dem dobbelt, og så strikket på den samme pind, som hun har anbefalet, så jeg får sådan virkelig sådan tæt og squishy. Ja. Jeg er helt, helt betaget af det. Ja. Og selvom jeg har lavet en masse fejl, jeg kommer til at strikke det her igen. Ja. Det gør jeg. Det altså, jeg er helt lækkert. Vild med det. Og jeg var faktisk up to date indtil i mandags, hvor jeg så pludselig blev indkaldt til at være nodebladsvenner for Amalie Malling, en pianist. Så den aften kunne jeg ikke strikke. Så du kunne ikke både vende noder og så... Nej, jeg kan godt sige dig. Prøv at høre, jeg havde aldrig været så nervøs. Nå. Fordi når hun så sidder der, og hun skulle spille med en violinist, hvis nu jeg bladrede forkert, det var noget musik, jeg ikke kendte, hvis jeg havde bladret forkert, så lavede de jo fejl i deres koncert. Så havde det været min skyld. Ja, det kan jeg også godt forstå, at jeg ville være stresset. Det jeg var også helt stresset. Der kunne du ikke strikke brang. Men jeg bladrede rigtigt, og de spillede helt fantastisk. Fedt. Så nej, jeg strikkede ikke, men jeg kom en dag bagud. Ja. Så jeg er på dag 20. Det må man sige, ja. Det er godt og flot. Men jeg regner faktisk med, at hvis jeg ikke er færdig på fredag med den sidste nummer 24, så bliver jeg det i løbet af weekenden. Ja da. Og det er helt vildt fedt, fordi så er jeg jo klar til december. Ja, det er du nemlig. Og du har beholdt dem i de der små kuverter, eller? Ja, de er i dem her, og så har jeg bare... Nu rasler det. Ja. Hold jer på hjørnet. Så har jeg bare vundet op. Og så når jeg strikker, så tager jeg... Udefra og indefra, ja. Og så strikker bare løs. Ja. Simpelthen. Bum. Det kunne ikke være nemmere. Du er så sød. Du vil ikke have folk, de skal få i ørerne. Nej, de skal ikke få i ørerne. Nej. Det er jo ikke nyt noget, at du får klage over, at du har folk på besøg, der der larmer. Sig, og der bare larmer. Nej, og gør, nej det er rigtig rigtigt. Du strikker både kun strømper og larmer. Hende skal du altså ikke invitere igen. Mest snakker engelsk ellers. Ja. Jeg ved ingenting. Det er for dårligt. Ja, det synes jeg. Ved du hvad, nu har jeg faktisk ikke det her med på pindene. Nej. Har du så noget i gang med, som du har købt? Ja. Må har du også det? Noget, du har købt? Ja. Men du har måske vist dit, eller hvad? Ja. Ja. Men det var fordi, vi var på ferie folk sammen. Mm. Den er simpelthen så flot. Ah, men hun havde jo... Der var en stand med tasker. Der var faktisk flere. Ja, det var der. Men altså, de her Chok. Jonsen kun for sjov. Ja. Der var bare farver galore. Jeg var helt, jeg ville have dem alle sammen. Det ville jeg også. Men jeg valgte så den her, fordi, og det er jeg rigtig glad for nu. Ja. For apropos de der adventskalendere. Jeg havde jo bestilt adventskalenderen fra Homespun House. Ja. Og der skulle være en taske med. Ja. Det har der så ikke. Fordi hende, der så skulle sy dem, har så ikke leveret. Så jeg fik en mail forleden dag, om man ville have pengene tilbage, eller om man ville have et gavekort, fordi, og sådan og sådan, og de var virkelig kede af det og sådan noget. Det var da også synd for dem. Helt vildt. Så de står bare totalt med håret i postkassen, fordi hende, der skulle levere de der tasker, som de ellers åbenbart plejer at samarbejde med, hun skulle have leveret dem i sommer, skrev de. Og så har de bare ventet og ventet og ventet, og der var ingenting kom, og nu måtte de bare sige, we're sorry. Ej, det går nok også helt mega, mega synd for dem. Så den her juletaske, det bliver det nemlig til, når jeg putter det her på. Nu rasler jeg igen. Jamen ved du hvad? Der er jo ikke et øje tør. Det her fra Deadly Daisies. Ja. Er den ikke fantastisk? Jo. Altså, jeg blev så glad nede i min farvemave. Det kan være, det ender med, at jeg bliver julestemning i år. Ja. Det er godt, hvad du gør. Og så købte jeg også den her. Hvad står der? MCAL Survivor. Ja. Jeg regner med, at jeg overlever. Det tror jeg, du gør. Altså, jeg har jo strikket to MCALs. Ja, det har du så. På den måde kan man vel godt sige, at man er Survivor, selvom det her år ikke er færdigt. Nej, men det er rigtigt. Ja. Så nu, og nu kommer der reklame. Ja. Fordi så var jeg over ved Henriette. Ja. Bare Kildrik. Ja. Og hente min adventskalender. Det var jeg også. Hvor mange har du? Jeg har kun én. Okay. Jeg kan godt. Har du udvist mådehold? Ja, caféen holder til en. Ej, seriøst. Altså, ja. Hvis nu, at jeg smitter dig med julestemning, kan du så smitte mig med mådehold? Og så havde hun jo fået noget nyt garn hjem, som jeg fik lov til at prøve at teste. Og nu må jeg så se, om de her de bliver til et par back to the 80's, eller om de bliver til det der nye noget, jeg sidder og arbejder på. Det ved jeg ikke helt endnu. Nå, er det noget hemmeligt? Mm.
Okay. Jeg har ikke engang taget det bedre op. Nej. Men det er også noget i tykt strømpegarn. Ja. Og jeg har set det. Mm, men du slader ikke. Nej. Den hedder noget, som jeg ikke kan sige. Men altså, Rosarius nummer 4. Olhapim. Olhapim. Men altså, og det er sjovt, fordi det... Altså, lige først, da jeg kiggede på det, så tænkte jeg, at det var sådan lidt... hvad nu, det hedder det der fra Drops? Ja, det vi alle sammen skal strikke i. Ja. Eller har strikket i. Ja. Ja, lige nu er det væk. Ja, vi ved, hvad vi mener. Det ligner lidt det, men det... Ja, observer. Præcis. Men det er strømpegarn, fordi altså, der er uld, men så er der også 15% polyamid i. Så du kan godt bruge det til strømmer. Men tror du, 15% er nok? Det kommer an på, hvordan du bruger dine strømmer. Fordi, jeg siger, som jeg gør, det er fordi, at hedgehog, det har jo også en chokkebase, som der er 10% i. Ja. Og det er ikke nok. Det er ikke nok. Men jeg har strikket 85-15 før, og okay. jeg får ikke huller i strømmerne. Nej, super. Det jeg så godt kan være bange for, at det vil du nok få her, fordi... For den er så løs. Ja, og ja. Det er jo bare sådan der suk, fordi det er pustet ind i den. Jamen er det det? Det er ja, jo kæder, de har. Det er ikke pustet ind i. Prøv at se, det er kæder. Er det ikke det? Ja, det kan man se det? Det er det godt nok. Men jeg kunne godt være bange for, at det, jeg ville godt nok være bange for ja. At lave dem, men det kan sagtens være, men det skal jo testes. Det er ja. Det. Ja, det er derfor. Det. Det er det. Ja. Og så skal vi teste den der. Ja. Som er sådan et, prøv at se, den er indtrådet. Ja, ja. Så Lars skal have strømper. Ja. Og det er, altså det er jo strømpetykkelse, men ikke, jeg tror det er til pin 3. Ja. Pin 3, 4, og så er her 150 gram, der løber 375 meter. Ja. Så det skal jeg prøve. Og hvor meget kunst er der i? Hvor står det henne? Jo, spændende. Det står lige der. Det er det, der står allerstørst. Det er en 75-25. Så det er jo så det er en ganske men, hvis du mærker på den, den er også meget mere... Ja, den er langt mere... mere den viser lidt tænder. Ja, ja. Præcis. Uden at være kras. Det er nej, det, jeg synes jeg heller ikke. Men den er ligesom... Den er, regia, den er. Den er sådan en sokkegarn, skal være. Mm-hmm. Ja. Regia eller opal, eller hvad det ja, nu er. Okay. Og så sagde du... håndfarver, der er plantefarver, som laver helt, helt vilde farver, så man bare tænker, man fatter ikke, at det er plantefarver. Mm. Ja, men, prøv lige at se her. Jeg fatter simpelthen ikke, det kan. Fra Hasselgarn. Er den ikke vild? Det er. Og det, hun har jo lavet det her til de der assigned pooling. Mm. Men det er en strømmegarnsbase, så det tænker jeg, at mit kan blive til sådan nogle, nok ikke helt mikrostriber, men måske... To blå, og så en af dem her, eller hvad det nu bliver til. Men det skal jeg prøve, fordi jeg synes, den er helt vildt fantastisk smuk, den her. Tak, Lars. Den kunne jeg bare ikke stå for. Den hedder Water Lilies. Og altså, jeg tænker Monet, når jeg ser jamen, den her. Jamen, det gør jeg jo også. Altså, gør du ikke det? Jo, helt sikkert. Og jeg stod henne ved hendes stand rigtig længe, og ja. Jeg gik rundt, og jeg kunne næsten ikke være i mig selv. Det kan jeg godt forstå. Men jeg vil også enig med mig selv om, at jeg måtte lige prøve at vende tilbage, hvis... Der var en farve, jeg absolut ikke kunne være. Ja. Jeg kunne bare ikke bestemme mig. Jeg kunne virkelig ikke bestemme mig, hvad for en farve, jeg skulle købe, hvis det var. Ja. Så derfor vælger jeg at lade være. Men det er også okay, det må man gerne. Ja. Så kan man købe en anden gang. Det er jo det, jeg har gjort. Ja. Fordi jeg har haft det sådan, de andre gange, hvor jeg har været på Fiberholk, så har jeg sagt til mig selv, nu skal du købe noget af nogen, du ikke plejer at strikke garn. Mm. At det garn, du ikke plejer at strikke af. Ja. Og det har faktisk været helt vildt dårligt til, men den har jeg været helt vildt god til. Ja, det er nemlig nogle gange, så kan man godt komme efter det. Ja. Ja. Eller altså ved, støtte nogen, man ikke plejer at støtte. Ja, det er præcis. Den her taske, ikke? Og jeg var over ved Trillegarn også og købte nogle af de her super seje. De er så fine, de der. Ja. Ja. Så det var bare mega fedt. Ja. Og så manglede jeg en orange, fordi jeg har en DK-vægtgarn fra Etienne, der ligger derhjemme, der mangler en orange marker. Og den fandt jeg over hos Bajk Hildrik. Det må man se. En Cecilia DK, som hedder... I'm on fire. Ja da. Og så havde jeg lyst til at prøve det her zebragarn. Og gået og luret lidt på det over fra Camilla. Ja. Fra Cammy Jo. Og hun har den her Tennessee Warble, der hedder farven. Og basen er Merinosok 80-20. Og så er den high twist. Hmm. Så den er 365 meter på 100 gram. Altså, den ligner jo rigtig meget spincycle. Ja.
Det gør den faktisk. Men altså, de får jo de der striber, altså, hvor, det er sådan, hvor der er nogen af dem, ja, der er bare sådan er almindelige, og så har de det der zebra-striber på, ja, noget af det. Ja. Men altså, det her er jo slet ikke en farve, som jeg tænker, der er nogen, der vil associere med mig, men jeg synes, den er helt fantastisk. Ej, den er virkelig smuk. Ja. Så den måtte jeg bare gøre. Men de og så, to, der er de jo da også egnet så godt sammen. Det vil de, men den er DK, det er den ikke. Ja, så skal jeg holde den dobbelt. Det kunne jeg selvfølgelig godt. Det kunne du godt. Du siger noget. Det kunne man godt. Der er mange muligheder. Og så købte jeg også lige noget fluff over ved Camilla. For, ja, hvem er det nu, der har designet dem? Det er So Sweet Violet. Det kan man næsten ikke sige. So Sweet, so sweet Violet. Jules. Ja, Jules. Ja. Hun har designet et par julestrømper, hvor det egentlig sådan er en glasdrikke strømpe, men så er der sådan noget fluff op i ribben. Ja. Til at købe fluff. Ja da. Og så bare noget mere fluff, fordi måske vil jeg lave to par. Det ved man ikke. Altså december går jo vanvittigt hurtigt, men lige nu tror jeg selv, jeg kan nå alt i hele verden. Ja, du kan nå det hele. Ja. Ja. Men altså det er bouclé, og der står 88% kitmohair, 8% uld, 4% nylon. Ja. Og der er i hvert fald nok til sådan en omgang rib der. Det er. Jeg kan ikke huske, at jeg har strikket det bouclé før. Nej. Måske en gang i 80'erne, før jeg sådan tænkte på sådan noget og forstod, hvad det var. Ja. Så jeg er spændt på, fordi jeg tænker også lidt, altså jeg tror nok, hendes opskrift er designet i DK-vægt. I må ikke hænge mig op på det, men det er der noget, der siger mig. Ja. Og jeg vil bare strikke en almindelig vanillasok med det her fluff op foroven i ribben. Så hvad pind jeg ligesom lige skal have det på, det ved jeg ikke. Det skal jeg eksperimentere med. Fordi det kan også godt være, at hvis man strikker det på den tynde der, at det så stadigvæk bare bliver helt vildt fedt og sådan lidt tæt og ekstra fluffy. Ja, det tror jeg faktisk, det vil blive. Ja, ikke også? Jo. Ja. Så det prøver jeg. Ja. Det var det, der var i tasken. Fide ting. Og du har da mange gode idéer. Altså, drømmestrik er der nok af. Det er simpelthen. Den der drømmeliste der, den bliver aldrig tømt. Nej, det gør den ikke. Så ja. Og så jeg sådan et afsnit fra, hvad hedder hun? Hun hedder Amber. A Lovely Yarn hedder hendes podcast. Hun har lavet sådan en med, hvad kan man for eksempel strikke af sine adventskalendere? Ja. Og der var, kan du huske de der sprocket socks, som Ellen hun strikkede på tidspunkt, The Dream Knitter. Og så fordi der var en hat, der hed det, så kom jeg i tanke om de strømmer igen, og nu ville jeg bare have dem på pindene. Ja. Fordi jeg kunne huske, de var så flotte, dem Ellen havde. Lige præcis. Ja. Jeg har skrevet lidt ned om forslag til, hvad man kan bruge sin advents- eller restegarns ting. Ja. Og vi snakkede jo lidt om, at det skulle være ret riller. Ja. Det glemte jeg sådan lidt i, da jeg sådan ligesom søgte. Og det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind på Ravelry, så søgte jeg bare under et søgeord, der hed advent. Ja. Og så dukkede der, jeg ved ikke, hvor mange hit op. Altså, det var virkelig voldsomt. Ja, der er rigtig mange. Helen Stewart, Amber O'Brien, Tammy Gore, Steve West. Så var der noget, der hed, hun hed Helen Snithouse. Nå. Hun havde også rigtig mange fine, sådan nogle små sjaler. Ja, alt muligt. Ja. Amy Loudon. Ja, hun laver også nogle fede ting. Ja, det gør hun nemlig. Ja. Og i år, der hun lavet en sweater, der hedder Wellsbury sweater. Og der kan man nemlig lige bruge sin adventskalender. Ja. Og det er noget med nogle fire felter og noget. Den er virkelig fin. Den er meget sådan, hvad hedder det? Gradient. Nå, ja, det er også fedt. Ja. Men i fire felter. Og så noget, sammen med noget fluff og noget. Lækkert. Meget lækkert. Så har hun også lavet en, der hedder en scarf wrap, et eller andet. Jeg kan ikke huske, om den hed Polden scarf, et eller andet. Mm. Kate Jones. Vores allesammens Kate Jones. My reading shawl. Kan du vise et billede af den? Det kan jeg, fordi det tænker jeg faktisk er en af dem, jeg skal strikke. Nu skal I se her. Og Kate Jones, hun er jo den ene halvdel af The Bakery Bath. Ja. Og vi ser jo podcasten begge to. Vi er helt jeg har fulgt med i, jeg tror, 3 år hos dem. Ja. Og jeg tror ligesom, man skal lidt ind i, hvad for et univers de er. Ja, det skal man. Fordi først, da jeg begyndte at se dem, så var jeg sådan, nej, det er for mærkeligt. Det gad jeg ikke. Ja. Og hvorfor sidder han der? Og, ja. Ja. Og så gav jeg det en chance igen, fordi jeg hørte, de havde lavet sådan en The Rise and Fall of the Monasteries i England. Ja. Og så var jeg bare fanget. Mm. Nej, hvor er de dygtige. Og hvor er det? Jamen, det er det virkelig. Ja. Og den måde, han får lavet de der udsendelser på, og hun får det kombineret med noget garn og sådan nogle ting, og så har han jo en bror, som du siger, der komponerer al musikken. Og det er bare
så dejligt musik. Og det er fedt, det er interessant, hvis man sådan er sådan lidt historienørdet og sådan noget, så er det også virkelig dejligt. Så, men jeg tænker nemlig, at det her, det skal jeg strikke af min Cami Jo-kalender. Yeah. Men der skal man jo bruge både en kalender, og så skal man have 400 gram af en kontrastfarve. Og det er jo også noget med at holde dem dobbelt. Ja. Yeah. Så den kan man hurtigt blive færdig med jo. Ja, ja. Altså, i løbet af ingen tid. Ja. I hvert fald december. Ja. Så. Så er der jo den der goose egg true, som jeg var i gang med. Mm. Den der, den kunne man jo også fint bruge. Det kunne man sagtens. Så er der Pia Trans. Yes. Med snit, ja. Okay. Jeg kan kurs rose fra sidste år, og så kommer der jo en her på fredag. Mm-hmm. Kunne jeg se her til morgen, jeg var lige ved at se Pias sidste podcast. Ja. Den kommer ind på fredag. Meget spændende. Helt vildt. Ja. Og den kunne jeg godt forestille mig, at det kunne måske godt blive mit... Er det noget med, at det er også sådan lidt gradientagtigt, eller i hvert fald godt kan være det? Nej, jeg kan ikke huske. Vi ved det ikke. Nej, vi ser. Det er spændende i hvert fald. Ja. Nej, jeg bladrer lige lidt her. Så. Og du har også den der Bits and Bobs. Ja, men det er jo også Miss Jones. Mm. Den der. Kom du i gang med den? Nej. Det er sådan noget efter nytårsagtigt. Men også fordi, jeg tror, det kan godt være, at det der cozy memories blanket, jeg har gang i, det kan også godt være, at det bliver til det. Mm. Men så skal jeg jo have noget ligesom at strikke det sammen med. Mm. Og jeg har aldrig været oppe ved Holstgang. Nej. Det kunne jeg godt tænke mig. Yeah. Og så det vil jeg også et besøg her. Så vil jeg strikke det sammen med... ja, det ligger jo bare lige oppe i Europa. Mm. Altså, ja. En halv time, der er der. Det er ingenting. Nej. Nå, et eller andet sted, det er meget sjovt, ikke? Jeg har aldrig været der. Og hvis man ser sådan amerikanske og engelske podcasts, og Steven West taler også meget om Holskeren, ikke? Altså, det er jo virkelig ude i hele verden, og så ligger de i Åbenbro. Ja, det ligger der uden for Åbenbro. Ja, det er altså, det er så sejt. Ja, det er det. Jeg synes, det er fedt. Virkelig. Ja, det er så godt gået. Nå, men så kunne jeg nemlig tænke mig at prøve noget af deres, som er pendanten til jeres højlandshul ude i gamle selv. Ja. Jeg kan ikke huske, hedder Soft et eller andet. Super Soft, tror jeg, det hedder. Ja. Hvad ved jeg? Ja. Who knows? Same. Mm. Og så har jeg jo selv strikket det her af min Homespun House kalender fra sidste år. Det er Helen Stewart's Anthology Throw. Mm. Det er... Nej, hvor er det fedt at strikke. Okay, det er sjovt. Ja, altså du strikker det rundt og rundt. Ja. Jeg havde bare lyst til at blive ved med at skulle strikke på det. Okay. Altså det er jo sådan lidt gnidret lige sådan, når man starter og slår op og sådan noget. Men så, når du har strikket det første, og så især når du får den på rundpind, så kører det bare. Ja, det kører bare rundt. Det er rundt, så fedt. Rundt, ja. Og jeg virkelig, jamen jeg er så glad for mit. Ja. Men det er også bare, meget vel, altså, det er virkelig, mere dem. Det er virkelig flot designet, og en flot afslutning, kan jeg se. Altså, altså, jeg kan kun anbefale Helen Stewart. Ja, det kan jeg virkelig også. Ja. Altså. Så, det kunne også være noget. Og så hvis nu vi går tilbage til fru Jones der, så har hun lavet sådan en her Quadrophenia. Det er også et tæppe. Mm. Masser af retriller, og alle de der sådan dutter, dem kan man altså strikke 20 gram. Ja. Så. Det er nemlig, det tænker hun også meget over. Ja, det gør hun. Ja. Så er der sådan et festive cheer cowl af Yarnia Designs. Og det er sådan et, hvor man strikker rundt og rundt og rundt, sådan et halserklæde cowl-agtigt. Ja. Men hvor man så også skal have en kontrast. Ja. Men det er, jeg tænker ikke, det er jo ikke fordi, man skal have alverden. Et fede, det må være nok. Ja, det tænker jeg også. Et fede, det må være mere rigeligt. Og så har Twin Stitches Design, hun har lavet sådan et Candy Mountain Cowl. Men der er sådan en lille smule af det der, som jeg ikke sådan er helt vild med. Flere farvestrik. Men jeg øver mig på det. Mm. Mm. Og så en kontrastfarve også. Og altså, det, jeg tror faktisk, det er det, som jeg synes, der er det sværeste. Det der med, så skal man holde noget dobbelt, eller man skal have en kontrastfarve. Det kan godt blive sådan en agtig over. Ja. Og så kan man jo så gå tilbage til Helen Stewart, for der er nemlig hendes Habitation Throw. Ja. Det er bare din advent, du bruger der. Ja. Og så strikker du bare og får et virkelig lækkert tæppe. Det har jeg strikket. I det hele og det er bare ret rille. Jeg elskede at strikke det. Helen Stewart kommer ud med et nyt af de der knitwent hver eneste år i oktober, november måned. Ja. Og det er jo netop som udgangspunkt til et adventskalender, for at kan bruge den. Ja, eller et fedt ting. Ja, også det. Ja. Der er et par et fedt ting i også, ja. Så, og fordi så kan man strikke dem i løbet af december og egentlig give dem som julegave. Præcis. Ja. Ja. Og så bare lige til sidst, det var det der, vi snakkede om, det der Jelly Roll. Ja. Også af Kay Jones. Ja.
altså, de er virkelig værd at kigge, de damer der. Det er ja, de det, altså. Det må man sige. De kan nogle ting. Ja. Ja. Og jeg kunne se Tammy Gore, som jeg nævnte, hun har også rigtig mange fine sjaler ja. I retriller og mange fine former og ja, ja, i det hele taget. Og det er jo ikke fordi, man kan også, altså man kan finde virkelig mange flotte sjaler. Man kan også finde nogen, hvor det sådan er, hvad kan man sige, en struktur per dag. Ja. De er også ret sjove. Ja, det er de. Men så skal man selvfølgelig give både at strikke brang og strikke lace og alt det der. Ja, ja, ja. Og det er jo også, altså det tænker jeg faktisk også godt, at jeg gad, du ved, fordi det er også mega motiverende. Så er det bare, nej, men jeg skal bare lige strikke de her 20 gram med det. Jo, jo. Og så kommer der noget nyt bagefter. Ja. No, no. Altså det kan man godt have en god proces med, tænker jeg. Helt sikkert. Ja. Det er jo sjovt, og det bliver ikke for meget nej. I løbet af sådan december, fordi der har vi jo nok at rende til, ja. Kan man sige. Ja. Men altså, jeg har besluttet mig for, at ud af de der x antal adventskalender, der skal bo hjemme med mig, der bliver det Cammy Joe, der skal strikkes i år. Og det tror jeg altså, det bliver det der My Reading Show. Ja. For det har jeg bare været helt tosset med, lige siden jeg så, at hun var ved ja. At designe det. Netop. Alle de retriller. Ja. Og så tænkte jeg, at det fede ved det, det er jo også, at så kan jeg gå ned i mit stash, og så kan jeg finde 4 neutralt farvede. Ja. For det findes faktisk. Altså, man skulle ikke tro det, men det findes faktisk. Der er noget, der er sådan lidt neutralt. Ja. Måske med lidt spækkels og sådan noget. Men ja, altså, ja, det men findes. Det var fedt. Og så kunne jeg også få brugt noget af min stash, fordi altså jeg har ikke købestof i stop i 2024, nej. Men jeg har en sådan mission om at få brugt mere af alle de yndlingsfed, jeg har til at lægge dernede, som jeg aldrig får strikket, fordi så laver jeg sådan en ære, og så ser jeg noget andet, og så skal det strikkes i stedet for. Ja. Så også fordi jeg kunne godt tænke mig at komme ud og rejse på sådan en garntur, måske en gang i næste efterår. Og det skal du også bare sammen til. Ja. Altså, jeg har det jo lidt sådan, det skab der, det skal jo bare være fyldt. Så min mission med 24, den er faktisk, at noget af det, det skal omsættes. Ja. Til noget af det, jeg faktisk rigtig gerne vil have strikket. Ja. Men som jeg bliver opholdt af, fordi så, når, jamen, så kommer jeg lige noget andet ja. Ind fra højre, og så er jeg ansat i en garnbutik, så kommer der lige en anden farve med hjem, eller en anden garn med hjem. Præcis. Altså, det er jo en skrue uden ende. Vi bliver jo distraheret af det lækre, altså. Fuldstændig. Så nu skal vi bruge ja. Noget af det, vi har. Så jeg ved ikke, om jeg fuldstændig lykkes med det. I hvert fald, ja. Så skal jeg prøve det. Jamen, jeg ved også bare, jeg vil ikke give mig selv et købestop, fordi nej. Hvis der nu er et eller andet, og jeg vil også gerne sådan stadigvæk støtte alle de gode makers, vi har. Ja, det er præcis. Ja. Og altså, jeg ved jo også, at Lone, hun kommer med strømpeklub og sådan noget. Mm. Så, ja. Det er jo det. Og jeg har, altså, i modsætning til, hvad man skulle tro, så har jeg faktisk ikke, så jeg kan strikke 12 fede lånegarn. Det kan godt være, jeg har efter advent. Men lige nu har jeg faktisk ikke 12 fede lånegarn, så jeg bare kunne strikke næste år. Nej. Nej. Så det er det. Ja. Mm-hmm. Men vi har begge to noget, vi skal i december med lånesgarn. Ja. Yeah. Vi skal strikke striber. Det skal vi, og det har jeg simpelthen glædet mig til, jamen, rigtig længe. Ja. Jeg blev ved med at sige Lone. Undskyld, a lonely sock lady. Ja. Det var det, hun hedder. Ja. Men du løftede jo sløret for, at hun ville komme ud med, fordi jeg har jo egentlig, siden, jeg tror, jeg strikkede tilbage i 19, strikkede jeg en stribe om dagen. Ja. Og det var jo så fra... Cozy Knitter. Ja. Ja. Dem strikkede jeg sidste år, det var også virkelig fedt. Men det koster jo en trillioner for hjem. Det gør det. Og så blev jeg taget i tjolden, og... Det gjorde jeg også. Så det blev så fedt. Det blev to par noget dyre strømper. Altså, de bliver passet lidt på, fordi de skal bare slides. Jeg har faktisk stadigvæk til et par strømper. Ja. Og det sidste år, dem har jeg ikke strikket endnu, fordi jeg tænker, nu, de ligger bare der og shiner. Så jeg tænkte, ej, det er den der dyre galej, den skal jeg ikke lige på sådan lige nu. Nej. Så dengang, at jeg fik nys om, at Lone hun ville lave, så tænkte jeg, det er den, jeg hopper på. Yes. Og så havde jeg faktisk sovet i timen. Havde du det? Ja. Så jeg kom faktisk først med, da Lone hun forbarmede sig over mig og sagde, jamen du får lov til at købe mit. Ja. Jeg har faktisk også delt min. Ja. Fordi Christina Birk, hun havde ikke fået en, og jeg var sådan lidt... Det er okay, at jeg kun skal strikke et par af de striber. Ja. Så delte vi, fordi det synes jeg bare var så hyggeligt. Ja. Der er også bare noget dejligt ved sådan
og både at dele med hinanden, men også sådan, så strikker man endnu mere sammen. Mm-hmm. Ikke? Altså, og vi sidder bare alle sammen der, og der er mange af os, der har købt dem, og jeg ved, der er flere, der har delt. Ja, så der er jo flere, der strikker de par, end dem, der har købt dem, og det er mega hyggeligt. Ja, så kan vi rigtig sidde der og nyde vores en stribe om dagen. Ja. Og det kommer jeg virkelig til. Ja, det gør jeg. Jeg kan godt huske, at jeg synes, det var lidt hyggeligt. Fordi det bliver ikke for meget, nej, men du får alligevel et par strømper ud af det. Ja. Også selvom man ikke, måske ikke er strømpestrikker. Ja. Som der er nogen, der er. Jeg glæder mig så meget til at skulle strikke strømper. Jeg har faktisk også vundet noget mere garn op, og jeg har en idé. Ja. Der skal bare, også til december? Eller? Ja, jamen, det skal bare, der skal være strømper over det hele. Jeg har strikket også noget andet, så man skal ikke være bange for at se min vlog, Mads. Nej. Og om ikke andet. Og du laver jo blogmæssigt. Det gør jeg. Ja. Men man kan også bare lade være med at kigge og bare høre musikken, hvis det er. Og det er på udenbys? Ja, det er det. Beklager. Ja. Men musikken, den kan forstås på alle sprog. Ja. Ja. Og jeg har jo så gået og tænkt nogle tanker. Nej. Jeg laver ikke blogmæssigt. Jeg troede lige, vi var heldige. Jeg laver advent/ hver onsdags hvor dårligt jul. Ej, hurra! Fordi jeg har jo proklameret, altså, hvor er min julestemning, altså, den skal jeg finde i år. Ja! Så nu, jeg laver sådan en barometer, hvor ligger vi henne på barometeret? Ej, jeg glæder mig, Dorte, hvad så, det er en virkelig fed idé. Okay. Så nu må vi se, hvor vi kommer til at ende henne. Okay. Om jeg kommer til at springe ud som julekonen. Men det må jo være vores mission. Altså, giver I mig ret? Det er vores mission. Vi skal have Dorte i julehumør. I skal hjælpe mig. Man må gøre alt for dig. Julesvætter og øreringen, der... Ja. Ja. Man må gøre alt for dig. Ja. Må man også godt sende dig julehilsner og sådan noget, for ligesom at gøre dig endnu mere julestemning? Ja, det må man. Og man må jamen sende alle mulige små film, ja, så man kan stå og danse eller et eller andet. Ja. Godt. Det er vores mission. Vi har en aftale. Så får jeg jo så også to adventskalendere. Du sagde, du havde været modholdende og kun fået en. Men det var, fordi jeg har byttet. Nå, på den måde. Fordi jeg kunne se Volle Pyg. Åh, ja. Hun opfordrede os til at bytte. Ja. Yeah. Og jeg har ikke været som sådan ude at købe noget. Jeg skal købe nogle småtterier, men det er sådan ligesom det. Så de to, jeg skal bytte med, de kom afsted her i går. Ej, hvor er det altså spændende. Så inden så længe, så får jeg to tilbage. Det er fedt. Det er jo hyggeligt. Ja. Og er det så har hun sat jer sammen, så man kendte måske ikke hinanden i forvejen? Nej, selv melder os. Kan vi lave noget sammen? Ja, det kan godt. Ej, hvor er det hyggeligt. Ja. Ja. Jeg kender kun den ene. Den anden kender jeg ikke. Ja, hvor er det fedt. Ja. Mega fedt koncept. Jeg elsker det. Så hvis ikke I, så hop lige over og se, fordi der er måske stadigvæk nogen, der gerne vil... Ja, man kan jo godt nå stadigvæk at sende det til hinanden. Det kan man stadigvæk godt nå. Ja. Så ja. Ej, hvor er det fedt. Vi skal nok på dig i julestaden. Om ikke andet, så når de der adventskalender kommer. Jeg tror, du kan, så begynder du at mærke det i maven. Ja, det kan godt være. Jeg springer ud som nissekone. Så kommer jeg herude, kommer forbi og tænker, hvad er dog det for noget lys? Så har du fået en Rudolf foran døren. Det garanterer jeg. Ja. Den, og stok ikke og det hele. Ja. Op på taget. Det er flat tag. Jeg var bare, altså, du ved, sådan foran vores hus, så kunne jeg godt lige have sådan en række med sådan nogle slikstok til at stå. Ja, det og så kunne Rudolf kunne lige stå derinde i forhaven. Sagtens. Kunne ikke se det for dig? Jo, der var fin plads. Ja. Ja, der er plads. Ja. Men min familie synes det ikke. Min teenager, som går på gymnasiet, var bare sådan, oh my god, mor. Det er bare for dumt. Det er som om, du destruerer mit liv lige. Ja, det er præcis. Nå, tror du ikke, vi er sludret nok nu? Jo. Så vi er jo ikke til at stoppe med første. Nej, det var det. Det er så hyggeligt at sidde her sammen med dig igen. Jeg var rigtig glad for, at jeg måtte komme på besøg. Tak. Ja, og det var jeg også. Der var faktisk nogen, der opfordrede os til det. Om ikke det var rigtig hyggeligt. Og tak, fordi I gjorde det. Det altså, var så bare fik vi jo ligesom dejligt. Fokus på, at der faktisk var nogen, der godt gider at se os sammen. Så, ja. Ja. Og ikke bare os, der har lyst til at sidde og snakke. Nej, det er det. Så ja. Tak for i dag, og vi ses.